Årsagen til, at det er vigtigt at skabe værdi, før man lukker en ordre, det er sådan lidt indlysende et eller andet sted, fordi at det svarer lidt til, at du står og spørger en kunde med en vare bag på ryggen og siger, hvad kan du tænke dig at købe? Og kunden siger, ja, det ved jeg jo ikke, jeg har jo ikke set, hvad det er, du gerne vil købe, eller jeg skal købe. Så det her med at skabe værdi, det er indlysende, fordi det er jo det, kunden køber. Altså man betaler for løsningen for at opnå eller undgå et eller andet, så det er årsagen til det. Rigtig, rigtig mange sælgere har rigtig, rigtig svært ved at lukke en ordre. Nogle gange så spørger jeg simpelthen, er du for flink? Og i 80% af tilfældene, så siger de, ja, det er jeg nok. I bund og grund så håber jeg egentlig på, at kunden selv efterspørger ordren, fordi så er jeg nemlig fri for det der. Mange af dem vil også synes, at det er grænseoverskridende at begynde at spørge efter en ordre. Og sjovt nok, så har de titel af sælgere, fordi meget ofte tror jeg på, at kunden selv sidder og venter på, hvornår sælgeren sådan begynder at prøve på at lukke ordren. Min egen holdning er den, hellere luk flere gange, prøv at lukke ordren flere gange, end den der ene gang. Men som sagt, det kræver jo selvfølgelig, at du har skabt og synliggjort værdien først, før du spørger efter ordren. Et meget godt eksempel var faktisk, at jeg sad hos en kunde, og det første han siger, jamen eksempelvis så sender jeg sådan en skibsreservedel, som der står herovre. Så siger jeg, hvor skal den sendes hen? Så siger han, ja, jeg har en supertanker liggende i Panama, som venter på en reservedel her. Hvor ofte har du reservedel, der skal til udlandet? Jamen, det skal jeg jo helst ikke have alt for mange gange, siger han så, fordi når jeg har sådan en reservedel, så er det ofte forbundet med, at der ligger en supertanker et eller andet sted, der kan komme videre. Hvad koster det jo sådan en supertanker liggende der, hvor den ikke er produktiv om dagen? Det er et godt spørgsmål, siger han så. Ja, men hvad vil du skyde på? Umiddelbart vil jeg sige, at det koster på den anden side af 10 millioner om dagen, hvor den ikke er produktiv. Hvor mange har du af dem, siger jeg så? Jamen, dem har de her sådan 10-15 af om året. Den her sådan O-ring, der er stående her, som jo var reservedelen, hvad skal den? Jamen, den skal til Panama. Hvad er din transittid på Panama? Den er 4 dage. Hvorefter jeg stiller mig spørgsmål. Hvis du antager, vi kan få den her O-ring derned på 3 dage, hvad kunne det så betyde for dig? Og der kom jo et ret hurtigt svar her, så siger han, jamen det kunne jo så betyde 10 millioner om en dag. Årsagen til, at jeg spørger dig, det var fordi, at transittiden igennem mig, den er altså 3 dage. Og der kan man så sige, der kan jeg roligt til mig at spørge efter ordren, fordi jeg lige sparer ham for 10 millioner gange 15.